Sommeren 1881. I den lollandske landsby Savnsø bliver en svensk handelsmand fundet myrdet bag et gærde. Navnet var Per Jönsson. Brutalt, tavst. Mistanken falder på en omvandrende arbejder, Anders Nielsen, kaldet Sjællænder. Han flygter til Tyskland, men ikke langt nok. Den 21. august anholdes han. I Nakskov Arrest venter han 362 dage, indtil dommen falder. Døden ved økse. Den 22. november 1882 samles tusindvis på Sølbjerghøj. Den sidste offentlige henrettelse i Danmark skal til at begynde. Bøddelens hånd ryster. Han er beruset. Øksen rammer ikke rent. Det kræver flere hug. Anders Nielsen er 29 år og 28 dage gammel. Et liv slutter. Et kapitel i Danmarks historien lukkes. Han begraves samme dag, uden sten, uden ord. Men hans navn slettes aldrig helt. Historien lever videre. I viserne, i folks sange. Han var kun 29, da øksen fandt ham. Det var slutningen på offentlig død i Danmark, men spørgsmålet blev hængende. Var det virkelig enden eller begyndelsen på noget andet?